Hold da op. Du kan kende, når de står ved front. Der er i hvert fald ski der. Jeg kan tage en. Hun er også der. Lige der foran mig nu. Katrine Brun. Katrine rider fra Hedensted og omegnsride. Hendes drømme hedder Nygaards Felix og er 7 år gammel. Katrine og Felix har reddet sammen siden Felix for 4 år, det vil sige de sidste 3 år. Deres daglige træner er Michael Jokuras. Årets bedste resultat er en anden plads på de 64% til C-stævne, og da de i går blev første udplaceret med 64,21% til deres første landsstævne. Og det er også karrierens bedste resultat. Katrine siger tak til Felix for 3 fantastiske år, og tak for stor hjælp, opbakning og støtte, specielt til mine forældre og min træner Michael.